Hanne Danielsen er skolelærer på 13. år. Hun nyder det daglige arbejde med børnene, der elsker rent selskab. Hun har igennem en lang årrække stemt socialdemokratisk. Det er netop her, hun mener, der er de bedste vilkår for offentlige ansatte som hende selv. Arne Lorentzen er landmand. Han ejer en gård i Bækhede. Her har han køer og får og andre dyr, som han elsker at passe. Han stemmer Venstre, fordi de har de bedste vilkår for selvstændige. Birk E. Bøgh er en naturfascinist. Han elsker naturen, og derfor er han begyndt at stemme Alternativet, da de har en masse gode tiltag for natur.